Hej, jeg hedder Andreas. Jeg er ved at sælge min spækhugger. Og så vil jeg lige invitere jer en tur ned ombord for lige at se på den. Man kan se, så har jeg fået lavet en bordplade her, der passer over her. Den kan også være op, når man har slået telt op. Så har jeg en 4 år gammel Mercury 5 hestes. Hernede i agterkahytten her, der har jeg en fast benzindunk med slangen, som jeg lige kobler til. Og så kan man starte motoren. Hvis vi går ned og kigger i hytten, så har jeg min køleboks stående her. Der er lige sådan en lille kaffekandenholder heroppe, man kan bruge. Ret praktisk, når man er udenfor lige skal have hente nogle ting. Ellers så er der skabsplads. Rigehylde har jeg brugt her. Bestik, skuffe. Går ned under og kigger. Så er spantage her. Den er så lige godt fast med en skrue. Så er der spritblus. Og lige herunder gemmer jeg gryder og pander og sprit. Når man skærer den ind igen, så er der lige en sikringsskrue herover. Bum. Så har vi skuffer med lidt kopper. Endnu større skuffe til tallerkener og andet. Ja, de store knive kan ikke være oppe i den lille. Vender vi os om, så er der en bordplade, som at man slår ud. Bum. Så sidder man her. Skal man ned i skufferne, så er man nødt til lige at vippe bordpladen op. Og så er der 4 skuffer. Og ellers yderligere skabsplads. Gammel radio. Den virker. Antennen, det er den ledning her, man lige skal hive ud. Vender man sig om, så er der sikringspanel herovre, hvor man kan se, hvad der egentlig har været sat til. Lige nu der lyser lampen, fordi jeg lader på mit normale batteri. Jeg har et normalt blybatteri på 80 ampere timer, og så er der AGM batteri på 60 ampere timer, som at der kan holde båden kørende i cirka 2 døgn med de to der. Her bag ved køleboksen. Der er min lader liggende. Jeg kan se, der er ladet helt op faktisk. Ellers er der stikkøjplads. Ud der har jeg en badestil liggende. Og lidt andet. Den er svær at komme til, så jeg bruger den egentlig bare til opmagasinering. Den anden side, der ligger der lige sejl nu. Men her kunne man faktisk godt sove, hvis man kunne snige sig derind. Og ellers så har jeg fyldt sejl i. Og der er så soveplads alt foran masten, har lavet til en stor soveplads. Fordi vi har været en stor familie, der er ude at sejle. Så skal der være plads til det hele. Det jeg har liggende er en fok, som at der er brugbar og fin, men ikke til kapsuldags. Så har jeg 3 genuærer, hvor to genuærerne kan bruges til kapsalads, og så er der en, der stadig kan bruges til transportsalads, det er egentlig den, jeg har brugt. Så har jeg et nyere storsejl, der sagtens kan bruges til kapsalads. Jeg har 3 spilere, hvor 2 af dem er fine, og den sidste, den er ved at være færdig, men kan sagtens stadig bruges.
Og ude under midten herude, derude under, der har jeg batterikasse. Der står mine to batterier. Så går ud og kigger igen. Man kan ikke se det herfra, men der er en LED-lanterne til både anker og styrbord bagbord.